Mit navn er Sune Svendsen, og jeg arbejder i Københavns Ejendomme. Jeg er fagkoordinator for en enhed, der arbejder med strategisk planlægning, prioritering af vores vedligeholdelsesmidler. Nogle af de udfordringer, vi havde forud for arbejdet med Property AI, det er, at vi jo arbejder ud fra et begrænset budget. Kommunerne er ofte begrænset til at vide med sikkerhed, hvad økonomien er år til år. Og det gør også, at vi ofte bliver nødt til at kunne prioritere ret hårdt i, hvad vi laver. Der kan være usikkerheder, der gør, at vi skal reprioritere ofte, og vi kan ikke nødvendigvis bero os på, at vi bare kan få de penge, der er nødvendigvis har behov for. Så en af de udfordringer, som er svære at håndtere i dag, det er, at vi skal have et tæt kendskab til tilstanden af vores bygninger og vores ejendomme. Det har vi ikke rigtig haft en god metode eller et godt værktøj til at kunne klare, før vi begyndte at arbejde med Property AI. En anden ret stor udfordring, som er kendt både for det kommunale, men for det offentlige sådan helt generelt, er, at de offentlige ejendomsporteføljer og også Københavns ejendomsportefølje er kendetegnet ved at have et relativt stort vedligeholdelsesbehov og også et presserende vedligeholdelsesbehov, hvor man ofte kan se, at det afhjælpende vedligeholdelse fylder meget. Når man ikke har mulighed for at løfte store investeringer, jamen så bliver man påtvunget at skulle ud og bruge relativt mange penge på at få lappet et sprunget vandrør eller et hul i et tag. Og det har også været en del, der er tilfældet for os. Når vi kigger historisk tilbage på det, så har vi nok brugt noget, der minder om 50% i nogle år på afhjælp med vedligeholdelse. Og det er jo en af de udfordringer, som vi jo så kunne gøres bedre, fordi det er ikke nødvendigvis en klog måde at bruge pengene på. Men det at vælge de rigtige steder, det er svært uden at have en god indsigt i en dataunderstøttet tilgang til tingene. Der ser vi også et stort potentiale i brugen af Property AI. Vi valgte at arbejde med Property AI i sin tid, fordi vi var interesserede i at prøve at finde nogen, der kunne hjælpe os med at give noget systemunderstøttelse til tilstandsvurderinger. Det var en af de sådan centrale huller i osten, som vi egentlig gik og eftersøgte. Et godt alternativ til i virkeligheden Property AI er jo en manuel tilstandsvurdering. Det, der bare var vores udfordring ved det var, at vi skulle starte fra nul. Vi havde ikke nogen tilstandsvurderinger, og det at skulle gå ud og manuelt lave registreringer af alle vores bygninger med udgangspunkt i afdækning af tilstand, ville være enormt ressourcekrævende. Og der så vi pludselig, at der var en mulighed for, at vi kunne bruge en machine learning algoritme, altså AI, til rent faktisk at hjælpe os. At vi var simpelthen nået til et sted, hvor at det pludselig var en ting. Og til start med var jeg meget overrasket, men vi indgik en samarbejdsaftale, hvor vi også kunne være med til at påvirke, hvad er det egentlig for en værktøj, som Property AI er i dag. Og det har faktisk gjort, at vi faktisk har fået et produkt, som giver mulighed for at hjælpe os med vores udfordringer på det her område, hvor man principielt kan argumentere for, at vi får nogle store besparelser på vores registreringsarbejde. Vi skal ikke have lige så mange folk ud at kigge. Til gengæld så er det så samtidig også nogle registreringer, som bliver langt mere objektive, fordi subjektiviteten bliver lidt taget ud af det, når man bruger et system, som giver nogle ensartede data. Når vi bruger Property AI som værktøj, og vi bruger det som værende understøttende for at arbejde databaseret, så giver det os også en langt større mulighed for at arbejde langt mere strategisk med vores prioriteringer af vores vedligeholdelsesindsatser. Og det er også en af de nøgler, der er, at vi kan løse det sådan meget klassiske bygherreproblem, at vi gerne vil udføre mindre afhjælpende vedligeholdelse for at lave mere planlagt vedligeholdelse, eller i virkeligheden omvendt. Vi vil gerne sørge for, at vores bygninger er mere velvedligeholdte, så vi ikke har lige så mange fejl og mangler og afhjælpende indsatser. Nogle af de ændringer, som Property AI har været med til at gøre for os, det er jo, at når vi skal ud og lave tilstandsvurderinger, så er vi ikke baseret på den enkeltes evne til at gennemgå en bygning og kigge på den. Man bliver holdt i hånden, og man er i stand til at følge en standard, som i virkeligheden er en kalibrering af systemet, mere end at det er, at man selv skal gå ud og lave sine egne subjektive vurderinger. Og det ser vi som et meget stort værdiskabende element i at skabe nogle vurderinger, som går på tværs af så stor en ejendomsportefølje, som vi under alle omstændigheder ikke kan sende en person ud til, som kræver rigtig, rigtig mange forskellige øjne. Så den der standardisering, der ligger brug af systemet, det har været en meget stor gevinst for os. En af de ting, vi får ud af at bruge Property AI, det er også, at når vi kigger ind i vores data, så bliver vi pludselig i stand til at kunne prioritere på en ny måde. Det er normalt sådan, at man som driftorganisation ofte vil prøve at være brandslukker og have slukket alle de store brande først. Det skal man også gøre i et eller andet omfang, men ofte oplever jeg både fra branchen i øvrigt, men også fra os selv, at de store brande er bare meget dyre, og hvis man kun fokuserer der, så ender man med at fortsætte et meget, meget stort forbrug på afhjælpende vedligehold. Så vi bruger den her strategiske tilgang, den her dataunderstøttede tilgang, hvor man rent faktisk kan se de konkrete tilstande, så kan man også begynde at slukke brændene, inden de bliver store. For noget af det, som vi i hvert fald kan se, det er, at en velvedligeholdt bygning, som har nogle bygningsdele, som har en relativt lav tilstandsscore, altså en 1 eller en 2 eller måske en 3'er,
hvis vi sætter ind der meget tidligere, så kan vi også pludselig spare enormt mange penge, fordi så ender det ikke med at blive de her meget dyre ildebrande. Så den her tilgang, hvor vi faktisk pludselig kan have en helt ny reflekteret tilgang til tilstanden af både bygningsdel og bygningerne, det er også en af nøglerne til rent faktisk at lykkes med god strategisk planlægning og omsætte meget mere planlagt vedligehold end afhjælpende vedligehold. Så nogle af de resultater, vi på en eller anden måde allerede er lykkedes at få frem, det er, at vi arbejder i en politisk organisation, hvor vi ofte bliver stillet alle mulige spørgsmål til vores portefølje. Det kan være, hvordan er de tekniske installationer, hvad er tilstanden af dem, hvad er omkostningsniveauet. Og det kan være forholdsvis nemt at svare på med et værktøj som Property AI, fordi det faktisk er funderet i en algoritme, der er baseret på data om bygningerne, og også de konkrete bygninger, som vi selv ejer. Og det står i kontrast til overslag, man hurtigt skal lave med en meget, meget lang række af forbehold. Så man får faktisk en mere troværdig platform at kunne udtale sig om sin portefølje på. Og her har vi pludselig et værktøj, som er i stand til at give os et meget mere overbevisende svar, fordi det er nogle økonomidata, man kan få ud af Property AI på for eksempel de tekniske installationer, som i virkeligheden er bundet i et større datasæt i en algoritme, der faktisk siger noget konkret om nogle specifikke ejendomme. Så mange af de forbehold, man har, når man skal til at svare på f.eks. omkostningssiden, vil i virkeligheden forsvinde lidt, når man bruger sådan et værktøj som Property AI. Jeg vil sige, at noget af det, som har været fantastisk i samarbejdet med Property AI, det er at møde nogle folk, der virkelig brænder for at skabe værdi. Der har helt klart været tale om et hul i markedet, et værktøj, som ikke rigtig har kunne understøtte det behov, der har været. Og der har det været virkelig skønt at møde nogle mennesker, som først og fremmest har været interesseret i at kunne løse opgaven. Ikke at lave en platform, som nogen kan bruge, men rent faktisk gå ind og skabe værdi for de bygningsejere, som har et behov for det. Og der er samarbejdet med Property AI virkelig fantastisk. Man kan mærke, at man har nogle mennesker, som virkelig brænder for den mission, som vi selv er en del af.